these walls could talk, I would talk right back. I would talk to the fade to black. The Jack Daniels don't sue me no more. Oh Jackie boy, show me the door. Show me peace, show me grief, show me what Hvad så? Velkommen til Day Life af Mikkel Mac. Nu skyder vi en gang, og så skal jeg glæde jer til at se alle de sjove og mærkelige ting mig og Mik vi laver, når vi er ude i byen. Skal vi bare skyde en gang nu? Så tror vi gør. Skal vi skyde en gang nu? Jobs! Oh, hey! Vi skal nu ud i Rema for at købe noget sodavand. Sodavand skal vi i byen. Nu kommer der en i præcis. Kæft, det var noget en Ulla hende der. Få noget Ulla. Skal I smutte til Ram 1000? Oh shit, man. Vi skal have sodavand. Sodavand. Hallo Oliver. Skal jeg vise dig, hvordan man kommer fucking hurtigt til Rema? Ja. Snart. Vil du se det? Ja. Nej. Sjov, slap af. Lige stop det. 12,5 plus. Er det 3 kroner? Er 3 kroner? Er Pansé 3 kroner? Det ved jeg ikke. Jo, så det er 15,5. Hvad fanden skal du have? Så får en power. Er det en light, det der? Nej, okay, det er det ikke. Er det? Jo, det er det sgu. Det er det sgu. Det er dyr. Så tager du hvordan? Det er 10. Det er 13 kroner plus 15,5. Det er ikke engang 30 kroner. Skal vi have mere herinde? Det ved jeg ikke. Det er bare... Er du klar der? Det er så grimt det der. Er jeg klar lige der? Må du se højt, du har en sej på den. Skulls. Stop for mig. Hvad kan man sige? Hey, vi sidder på der med den rød, ikke? Nej tak, rød ikke. Det er skægt det der, det var humor, det der. Ja, jeg rører ikke. Du er syg. Jeg rører ikke. I lige måde, der siger man så bare. Sagde hun det? Jamen det er lige måde. Fuck noget. Så klap. Good job, bror. Og så blev det lige lidt for tungt der for Andreas. Hvad er det? Andreas Fro, hva'? A.K.A. Mik. Hey, det er dig, er det? Sige. Slap dig af, mand. Hvad fanden laver du? Sådan der, så er jeg klar. Tak, Mac. Ej, det er mig, der Mac. Du, Mik. Jeg bliver lidt træt af at holde mig. Jeg skifter. Men det bliver... Altid Vejle, aldrig Kolding. Okay. Okay. Jeg tror, Woody fra Toy Story, han er bevæget os. Hvad? Woody fra Toy Story, han er bevæget os. Det er ret godt vejr, er det ikke? Det er Woody, 100%. Han har altså en hvid hat på i dag. Nej, jeg skal ikke med. Ja, luk røven. Okay. Jeg går derinde. Lige for Toy Story. Jeg skal også lige være Rema. Hey, vil du ikke lige sige, at Mik og Mac er sådan fucking seje? Det er jo ikke nice til at studere video her. Du kan også bare lade være med at svare, altså. Fuck da. Drifter, bror. Bare fart på. Der er resten af håret. Det er så fuck. Hvor er på vej hen? Ved vi ikke nu. Ind mod byen. Ind mod byen. Så skal den vej. Så skal den vej. Så skal den vej. Den vej. Og så skal vi. I'm going to
Den vej. Vi må ikke røre de sorte streger. No! Jeg rørte den! Ej, det var lidt noget det der. På museum. Ja, kan vi... Nej. Du er Messi. Ja. Så skal jeg se her. Nej, det skal du se sig efter. Sygt lille. Olga! Olga! Åh, for helvede. Det er Aarhus. Hvor er du her? Hallo? Ej. Ja? Jo, de er levende. Der er nogen derinde af dig. Det ved jeg sgu ikke. Jo, det er der. Kan du høre det? Fuck, det er sejt. Det er bare sådan en... Hvad vil du helst have? Salt eller sour cream? Sour cream. Det er bare sådan to. Du kan se i fjernsynet, hvor der er det salt. Ja. Du kan se i fjernsynet, hvor der er det salt. Ja, præcis. Hvor har du lommeregn fra dem? Det elsker jeg ikke engang. Sunlight hits my eyes. Jo, det er også det, jeg tænkte. Og det her, vi spiser ikke sidst på vej. Så sidder vi her. Hvor er det var? Den er fedt indtil videre. Synes jeg i hvert fald. Der kommer der en løber. En maratonregn der. Maratonbord. Nå, det har i hvert fald været pisse hyggeligt. Men vi er ikke færdige nu. Langt fra færdige. Det er jo hele dagen til se os. Men skal vi ramse dagen op, hvad vi har lavet indtil videre? Vi har gået og været i Rema og i Fakta. Og gået herop til det vi kalder volden. Fredericia Vold. Det er rundetårn der deroppe. Ej, en fugl. Men fandme fugl. Ej, en sommerfugl! Skal vi give et shout-out til en? En sej en? Jo, hvordan er en sej en vi kender? Der skal være med i vores video. Navnet skal være med. Markram Jørgensen. Markram, han er sej. Han er sej. Find ham på Facebook. Vi ses. I må godt ansøge ham. Vi må godt ansøge ham. Han vil gerne have venner. Der har jeg hørt, han er aktiv. Stor fest. Vi går her på volden. Og det er pisse sjovt. Jeg kan ikke beskrive, så sjovt det er lige nu. Det er nok det var højdepunkt på dagen det her. Ja, det er lige gå her, det græs her. Det er fucking godt. Det er lige ude. Ja. Vi løber her med nyde udsigt ned over søen. Mælkebøtter. Skal du spise en? Der kan gøre det. Ej. Mælkebøtte challenge, tag en på. Okay. Eller Mac. Filmer du? Ja, jeg filmer. Du er tvunget til at slutte den. Du er tvunget til at slutte den nu. Ej, jeg kan lave. Hvor er det klart. Må jeg se? Ej, jeg skal flere chips. Flere chips. Chops and nuts. Og så må sådan noget drik. Hvor lang bliver den her video egentlig sådan i alt på? Ja. Eller Mac. Macklemore. Hvor lang bliver den video, jeg tror det er sådan i alt? 20 timer. 20 timer. Hvor lang? Det er 24 timer, siger jeg. Ej, Det er livestream. Det er livestream, ja.
Så skal du bare finde sådan dit kamera. XD. Nej. Det må vi have. Det må være XD. Smiley. XD smiley. Hver gang jeg ser XD, og jeg kan ikke lade være med at tænke på smileyen. Eller jeg kan ikke forestille mig alle. Også når jeg ser Disney XD, så tænker jeg også lige på navn. Ja, man kan ikke forestille sig andet end smileyen. Nå, se skulder. Jeg elsker dig. Hvad fanden, hun redder rundt med BR-posen der? Hun redder rundt med en BR-pose. Jeg har lige været fedt. Hun står og tæller telefonen. Jeg har lige været fedt BR, mor. Jeg fandt den nede på vores like her. Prøv at se en smuk udsigt ud af Fucking John. Prøv at se den her John der. udsigten. Prøv at se den John. Det kan jeg. Det er fucking John. Fucking John. Ja, filmer. Vi gør på sådan her. Hvad koster det egentlig? Hvor er det sådan? Hvad? Hvad koster det på den der? Det koster 30 kroner, jeg mener, eller sådan noget. Det kan være, det er gratis for helvede. Nej. Det skulle heller ikke være det. Så skal du til at zoome og alt muligt. Okay. Hey, god dag, men pas på med det der med at filme. Det er ikke alle, der gider. Nej, det ved vi godt. Det er også derfor, vi undgår at filme på Ja. Nå ja. Ja. Du må sgu godt filme mig, altså, men ikke når man står med biler. Nej, det er rigtigt. Det skal vi nok lade være med. I må have en god søndag. Lav noget dække. Ja, lav noget dække. I stedet for at have billeder med at fange. Var siden færdig? Filmer du? Ja. Vil vi se noget sjovt? Ja, siger du. Ja, det vil vi gerne. Nu skal jeg bade. Ej, jeg lægger piger til væk. Ja. Blomster. Det dufter dejligt. Skal du ikke spise en blomst? Vil du spise en blomst? Jeg spiste en mælkeblødt for dig. Ej, jeg elsker. Captain Morgan. Slet kom nu. Kom nu. Captain Morgan. Sponsored by Captain Morgan. Shit. Det var lige lidt længe. Hvad sker der der? Hvor kameraet ind? Fuck, jeg er dum i det. Nej. Det er jo lige her til det. Jeg filmer med det. Jeg kan ikke se, om den er fokuseret. Hvor er mit kamera henne? Jeg har det ikke hånden. Filmer du? Ja da. Okay, skal jeg bare vælge ned på siden herfra? Ja. Ligesom derhen før. Ja. Tricking. Oh shit, dude. Er du klar til tricking? Nu har vi tricking session her. Jeg vidste. Klar, Oliver? Jeg er klar. Jeg filmer nu. Jeg vil bare lige fortælle jer sådan, i min, hvis I ikke vidste det, så i min fritid, der laver jeg parkour, freerunning, og så laver jeg også lidt tricking. Nu laver jeg sådan lidt tricking, det har jeg sjovt med den gang. Skal jeg lige lave et nummer her? Du fik det ud der. Det fik det igen igen. Der, ja. Oliver, vil du lige vise din? Oliver han laver også parkour. Sådan. Ja, tag den nu. Den der. Kæft. Tag den der. Og så langt ned der. Wow. Tag den, Oliver, du kan godt. Fuck, der var skrald der. Okay. Troll. Tog du nu? Ja, ikke godt. Gør det igen? Ja. I tror. Folk tror ikke på. Tror I på ham? Nej. Er du klar her? Er du klar? Ja. Fuck! Hey, han er derinde. Hvad fanden laver du?
Du må være faldet. Jeg har ikke faldet. Der kører en rød bil. Wow, det er sjældent, man ser sådan en. Illuminati. Det er Illuminati. Okay, find mig godt. Ej, men du kan også slå dernede, mand. Fuck, det gør det nu bare. Jeg skulle spise en mælkebøtte, altså. Fuck, gør det hurtigt. Det gør det hurtigt. Er det våd? Det er smukt. Nice. Og sådan der. Ja. Ja. Oj. McDonald's. Ej, ja. Det rammer jo forkert. Så står vi her. Så er det syg transition, ikke? Jeg tager godt til den. Er det koldt? Og hvad sker i bukserne? Og et springvand. Skægt. Hvad? Jeg ser ikke noget. Det er dem der. Det var sejt, det der. Jeg tror, jeg vi går ned til havnen. Det er sygt, det er Nej, Oliver. Vi går ned til havnen, og det er sygt, jeg kan holde det sådan her. Du tør, så man kan lige vide. Jeg tør. Det tør bare. Vi tager ned til havnen, ikke? Jeg har aldrig vendt. Det er nu Captain Slow, det der. Fuck, han er fandme ikke travlt, ham der. Så er vi herinde. Spiser chops og hygger os. Og det er rigtig fedt. Snakker lidt om livet. Det gør mig og Oliver nogle gange nemlig. Det er noget, vi kan bare gerne Nej, have altså. følelse. Nej, Mik. Snakker om piger. Også dem. Og Mads Kib. Det er dig, vi snakker om. Det er dig. Nej, der sidder på. Altså, hvis du er en dreng, så er det ikke dig. Men ellers, det kunne godt være dig. Ja, du snakker med Mads Kib jo. Skib. Shout out til Mads Kib. Kan man nu tjekke ham på Wikipedia? Mads Kib på Wikipedia. Jeg ved godt, hvad I tænker. Og nej, det er ikke vores tegneboks. Den nåede du bare. Den nåede du bare. Hvad er den lille? Godt man. Prøv at se, han har sådan en bøsse, der drikker cola. Ja, det er sådan en bøsse, der drikker light. Det smager faktisk bedre. Light? Det smager lort. Det der, det smager bedre. Tro mig. Nå. Jeg fryser. Jeg skulle lige til at spørge sådan, har I nogle gode tøger, hvor vi skal gå hen? Det kan man så sådan. Det vil lige slå. Madsby Parken! Tag det! Skal vi tage til Madsby? Jeg vil tage til Madsby. We're heading to Madsby Park. Ikke også? Og vi laver tørt Benjamin. Lad ned her. Hallo? Nu bruger vi lige Olivers iPhone, fordi der er min gik død. Nu er vi med Madsby, som lovede. Og jeg tror, vi skal til at runde af. Skal vi ikke det? Oliver? Skal vi det? Det er selvfølgelig nok. Ja. Vi kan godt nok være hjemme at spise. Ja, vi er lige været hjemme at spise. Vi er hjemme at spise. Vi vil gerne sige tak, fordi I så med. Og vi har i hvert fald haft det sjovt med at lave den her video. Og jeg håber også, I har haft det sjovt med at se videoen. Fuck det. Vi ses. Peace out!
Hey.